Jeg har sgu da vist i gang med at optage, ikke? Hold da kæft, man. Hvor fanden har jeg været henne hele det? Det er godt i helvede, fuck. What the fuck? What the beep? What the fuck? What the fuck? What the beep? What the fuck? What the... Jeg ved det ikke. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg fik tømt vandet her i går, så det er dejligt. Det ser ud til, at der kom lidt vand på ruden, men det er ikke kommet ind. Så det er dejligt. Men så har vi det der snask der i stedet for. Kan du se det? Det der snask der i stedet for. Det der snask. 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 Altså lige lidt snask der måske, eller også så er det måske mere det snask og det snask og det snask der. Og så tror jeg nok også lige, at vi tabte noget derovre også. Og der. Og der. For helvede, grease monkeys. Grease monkeys, det er... Ja, ikke? Mm. Men jeg aner ikke, hvad klokken er. Åh, den er 40. Så er vi bagefter. Fedt nok. Velkommen til, velkommen til, velkommen til. Jeg, det er ikke fordi, jeg synes, der er noget galt i det, Mads han skriver. Men nu ved jeg bare, hvor vi kommer fra, og hvor vi er i dag. Og så tænker jeg sådan lidt, hvad fanden kan jeg så gøre? Fordi jeg har en stor jernkasse her, som er fuld af rummel og skrummel og bammel og bummel og alt muligt. Og motorlyd og alt muligt andet. Jeg sidder ikke inde i et studie. Jeg har ikke styr på lyden. Jeg kan ikke selv bestemme, hvordan og hvorledes ting de skal lyde. Eller hvor meget lydabsorbering der skal være. Jeg er jo on the fly. Det her, det er en vlog. Det er det meste ikke et kamera, altså... Det er ikke et kameralyd, vi har med at gøre, og hurra for det, synes jeg. Men jeg ved godt, at det er ikke altid den bedste kvalitet, man kan få, hvis det var, at... Jamen, jeg ved ikke, hvornår fanden skal man stoppe os. Hvornår skal man sige, nu er kvaliteten god nok? Mads, han sagde nemlig noget omkring lyden her i går aftes, og det har jeg så bare ligget og spekuleret på, lige siden jeg gik i seng. Og det er egentlig ikke særlig fedt, fordi lyd betyder meget for mig, og lyd betyder faktisk rigtig meget for mig. Jeg vil meget, meget gerne levere så god en lyd, jeg ikke engang er i stand til. Jeg vil gerne have filmkvalitetslyd, og det får jeg altså bare ikke i den her vlog-tilstand her. Og med det udstyr, jeg har, og de omgivelser, jeg er i. Men jeg synes stadigvæk, at mikrofonen her på brystet gør en stor forskel i, at I ikke får en masse omkringgivende lyde, såsom når jeg kører på de her huller her, for eksempel. Jeg kan love jer for, at det bumler og bamler i mikrofonen. Hvis jeg ikke går ind og laver en lille, det der hedder low pass filter, hvis jeg ikke laver sådan en på den, på mikrofonen, så får I alt det med, og så er det lige før det overgår min stemme. Jeg kan ikke gøre alverden. Jeg kan gøre noget, og så er det det, jeg kan levere. Og lige i øjeblikket, der synes jeg faktisk, at jeg leverer en god lydkvalitet i forhold til dem, som står uden vindhætter med deres mobiltelefon. I et vindfyldt støjrum område, og så står de bare der og kævler løs og synes, det er bare mega fed video. Der er en grænse for, hvor god lyd jeg kan levere. Og det må jeg være ærlig at tilstå. Og jeg ved ikke, hvad I forventer ude på den anden side. Vi har snakket om lyd før. Jeg har været inde omkring lyd før. Nogle ser det som værende et problem, mens andre ikke ser det som værende et problem. Nogle er fuldstændig ligeglade, altså det kunne lyde skrald, og så vil de stadigvæk se det, fordi at de er ligeglade. Men jeg ved bare et eller andet sted, at 75% del af videoen er lyd. Nogle siger så godt nok 50%. Og det er også rigtigt nok, hvis du har skrald lyd på, så er det eddermame godt nok svært at blive hængende og sidde og se den der fantastiske video med god billedkvalitet og alt muligt andet. Hvis lyden den er optaget på en elendig mikrofon, som når lyden ligesom når loftet og forsøger at masse igennem det, så krakker lyden, og så bliver det en forfærdelig lyd. Det har jeg også nogle gange, når jeg bliver for høj i min stemme, så er det det, der sker i min lyd. Der vælger jeg så bare at trække lyden lidt ned, fordi normalt så går jeg ind, og så siger jeg, booster min lyd med 11,40 decibel, fordi at den er optaget så lavt, så jeg helst ikke ønsker, at der kommer for meget af det ene eller det andet med. Hold da, hvem har skruet ned for dig? Mine testikler, de er lydabsorberede. Men ja,
lyd er en ting, jeg går op i, og jeg kan ikke levere bedre lyd med det, jeg har af udstyr. Bare det, at gun-mikrofonen, den tager alle lydene med, og den her mikrofon tager knap så mange lyde med, fordi at den er meget fokuseret på min stemme, og det optager sådan kun i nærheden, plus at jeg har skruet den meget ned for den, så den ikke optager alt muligt. Det bedste, jeg kan levere. Men igen, som jeg siger, jeg ved jo heller ikke, hvad folk de sidder og forventer derude af lyd, når jeg siger, at jeg ønsker god lyd. Altså, jeg kunne godt tænke mig at få fjernet alle de her ambient noise, som det jo et eller andet sted hedder. Det er alle andre lyde end min stemme, kunne jeg godt tænke mig at få fjernet. For eksempel det, at den siger eller selen ligger og raller over på gelænder derovre, eller når vi kører hen over huller, jamen så hører du slet ingenting. Det vil jeg sgu da ønske, jeg kunne. Jeg ville ønske, jeg kunne trylle, men der er altså en grænse for, hvad man kan. Og jeg har lagt mærke til, at der er også berøringslyde på GoPro-kameraer. Men de kan delvis også fjernes med sådan en low-pass filter, hvilket et eller andet sted også synes er mega fedt, et eller andet sted, at jeg endelig har fundet ud af det. Fordi det er også døjet med længe, hvor jeg bare tænkte, de der berøringslyde der. Og det, altså, det vil sige, at det er GoPro med den her Ultot, der sidder herovre ved siden af dig. Og det er den, jeg masker den her lyd op imod. Så nogle gange, så for eksempel som Mads gør utryggeligt, eller ikke gør utryggeligt klart, men fortæller mig, fordi jeg var faktisk lidt i tvivl, at det ikke altid, jeg har ikke tid til at sætte mig ned og se mine videoer, når jeg først har lagt dem op. Jeg ser dem igennem for fejl inde i redigeringsprogrammet, og der kan altså stadigvæk opstå fejl. Og jeg har lidt på fornemmelsen, at den vlog til i dag fra i går, som jeg sad og redigerede i går, at der har jeg glemt at fjerne mute-knappen. Så vil sige, at der kommer nogle klip uden lyd på. Det har jeg sådan lidt bange anelse for. Og det lå jeg også at gruble lige her i nat. Sådan er lart. Nå, jeg er på grusvejen. Som I kan høre, så giver det også en lyd. Og den forsøger jeg mindst at ikke at køre med ved at sige, jeg er på grusvejen. Vi ses, når jeg er henne i skolebarn. Eller skolebørn. Moin så længe. Som I kan se her. Nej, vent lige lidt. Jeg stod jo over i den, jeg vil lave for i dag, som er den her. Den der. Som hedder 42. Den behøver jeg ikke at vise jer. Men jeg drømte, at der var problemer i den her. Og det vil sige så, at jeg havde glemt at fjerne mute-knappen her. Så det vil sige så, når man kommer herover, så vil man ikke kunne høre den lyd, der er her. Det var det, jeg var bange for. Og så siger Mads jo så, at der er bøvl i den her, tror jeg der. Fordi den har jeg ikke set nu. Den er ikke kommet op nu. Klokken er ikke 12 nu. Så sidder jeg og kigger på den her 140. Og normalt så vil det jo se ud som om, at den her linje her, den er væk. Så det Mads han siger, det giver faktisk rigtig god mening. Den her skal ikke være der. Hele den linje her, hele vejen ud, skal ikke være der. Der plejer jeg som regel at gøre sådan her. Ctrl, Alt, L. Og så tager det lige noget tid. Så det der bitte ikon der, det fortæller mig, at det tager noget tid. Det der bitte ikon der. Lige præcis. Og når det så er på plads, så gør det en gang til. Det den lige har gjort, ikke også? Det er, at den linker alt sammen. Alt, hvad der er markeret, det linker den sammen. Så det er alt sammen. Hvis jeg flytter én ting nu, så flytter jeg det hele. Og så linker jeg det igen for unlink, hvilket lyder dumt. Men det er fordi, at mens jeg har arbejdet med det, så har alle de her stykker her været sammenhængende hver for sig. Så det vil sige, at den der har hængt sammen med den der nede. Og altså sådan hver især lille del her, ikke? Og så skulle jeg gerne kunne gøre sådan der, lige præcis, ikke? Og så kan du se, den der, de hænger sammen deroppe. Og det er fordi, jeg ikke har markeret dem. Men det er også lige meget. Pointen er, at den her, så tager jeg og trykker alt. Og så går en pil opad, og så går jeg nedad igen. Alt. Sådan der. Det er det, jeg plejer at gøre. Så forsvinder al den her sære lyd, som Mads han snakker om, der er eventuelt kan være her. Der er stadigvæk nok noget, hvor bussen den kører hjemmefra, og 13 et eller andet. Hvad var det, han sagde? Det var det jo 13 et eller andet. 13, nogen af 40. Så det vil være lige her omkring et eller andet sted. 13, 16, 13, 46. Det her, jeg kører hjemmefra, eller hvad gør jeg? Jeg ved ikke, hvorfor den bliver underlig der. Men nu har jeg i hvert fald fået en forklaring på, hvorfor den anden lyd, eller hvorfor lyden er underlig i den vlog. Og det beklager jeg simpelthen mange gange. Så jeg kan godt være, at jeg skulle skal tage at navngive det hele om igen og alt muligt. Der er altså noget omfattende ved det her. Man vil jo helst gerne bare sige, at én vlog, det var én vlog, og så var det det. Og jeg er menneske, jeg fejler også. Og jeg er meget opmærksom på, at vi skal have så god lyd som overhovedet muligt. Yep. Men jeg skal over i den, jeg har gang i. Og det andet, jeg havde ikke glemt
mute-knappen på det klip til i dag. Hurra for det, så tænker jeg, som de skal være. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg sætter skolebørn af. Så yeah, jeg er for sej. Jeg har været nede på 8,9 her til morgen, og jeg strejfede den bare lige. Swish, sådan der, så var det væk fra den igen. Jeg er oppe på 9,4 lige nu. Og jeg har heller ikke koncentreret mig igen her til morgen. Jeg gjorde lidt, og så ligesom om, så var der noget trafik, der generede mig, og så fik jeg en hjerneblødning, og så... Så det var ikke så godt. Det var ikke så heldigt. Jeg er nødt til lige at snakke noget mere om det lyd, der ikke? Jeg har 4 lydvalgmuligheder, tror jeg, det er. Det må det være. Ja. Jeg har den, der hedder GoPro-huset. Og når du bare rører ved den, eller et eller andet, eller vinden kommer på den, eller et eller andet, så ikke også? Så det kalder jeg ikke engang lyd. Altså, jeg kalder det... Jeg vil ikke engang sige, det er det, jeg har, altså det, jeg nøjes med. Nej. Overhovedet ikke. Altså, det fumlelyde og alt sådan noget, det går mega meget lige i hele GoPro-huset. Så har jeg mediemodden. Den kan tildeles, og så alligevel ikke, fordi den har også befamlingslyde. Så er der vindhætten herude i siden, som er en boya. Så den kan bedre gå an. Den tager både lyd, vind og... Okay, den får så også alt det her skrummel-skrammel-lyd med ind fra styrehuset her. Og så er der den her over. Jeg synes, den her mikrofon er altså den, der gør det bedst. Og det er ikke fordi, at jeg vil være på tværs af Mads, eller ikke høre, hvad Mads siger. Fordi jeg vil gerne give Mads ret. I det klip, hvor han nævner sine informationer, der i starten, der er ligesom om, at det lyder mystisk. Og det vil jeg gerne give ham ret i. Men det er simpelthen 2 lydfiler, der ligger oven på hinanden og er en smule forskudt. Men det er fordi, jeg redigerer efter GoPro-husets lyd. Fordi den her, den er ikke så god til at vise, at nu taler jeg ikke. Hvorimod det er GoPro. GoPro forstærker, men det forstærker alt lyd. Så derfor så laver de her klap her for at synkronisere min lyd. Så jeg tager den lyd på GoPro og sammenligner med den her nede. Og ud fra det, så lægger jeg dem ind under hinanden, og så fjerner jeg som regel GoPros lyd efterfølgende. Hvilket måske et eller andet sted er tåligt, men hvis der er noget, jeg synes, der er gået i stykker på den her, kan jeg stadigvæk bruge lyden derfra, og så håbe på, at det er godt. Og det vil jeg sige, det er nok en bedre løsning end GoPro-huset eller mediemodden. Og det er bare, så er det ligesom sagt, og så er det på plads, men det er 4 forskellige lydmuligheder, jeg har. Og jeg går helt klart med de 2 sidste. Og så igen, jeg kan ikke gøre det bedre end det, jeg har gjort hidtil. Jeg skal investere i det store, i det helt store DaVinci Resolve-program, hvis jeg skal have baggrundslyd fjernet. Og det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Men det koster 4.000. Ikke selv programmet, men så får jeg også redigerings-keyboard med. Og så synes jeg jo godt, det måske kan betale sig, fordi så får du 2 ting. Og jeg mener, at den koster... Er det 2100 for... Ja, det ved jeg sgu ikke, om det kan betale sig, men... Det er også svært at gå hen og købe keyboardet bagefter, når man engang får sparet sammen til det. Og sige, så har jeg så 2 programmer. Hvad skal jeg have 2 programmer til? Det kan jeg ikke se. Jeg har en computer, jeg redigerer på. Og så har jeg en, hvor jeg viser jer lidt, hvad der foregår i programmet og sådan noget. Og det har jeg gjort før også. Og jeg har også redigeret på en stream på et tidspunkt. Det har jeg også gjort. Men jeg har som regel redigeret lyd, men det gør jeg ikke mere. Ikke på samme måde nu. Altså, jeg har lagt en low-pass filter på både den der og den her. For at fjerne alt det her rummel-bummelen, der foregår i køretøjet. Og håbe lidt på, at... Så den smule, jeg bruger den der mikrofon, det bliver ikke generende eller træls at høre på. Men der er forskel på de 2 mikrofoner, det kan vi ikke komme udenom. Og jeg ved ikke lige, hvad der foregår, fordi på et tidspunkt, jeg tror det er 13.46, han peger ud for mig, at der sker noget. Men jeg tror, det er fordi refleksionerne går i glasset, og altså min stemme går i glasset og går tilbage i mikrofon og kommer ud som en anden lyd, fordi det holder jo op efterfølgende. Men jeg vil stadigvæk sige, at det er en bedre lyd, end hvad jeg kunne have haft. Det synes jeg, det er. Men igen, jeg kører i noget andet end en personbil. I er vant til at høre personbiler, I er vant til at høre små køretøjer. Det er det her bare ikke. Det er 6 meter langt køretøj, som har masser af løs dele i sig, og som kan rumle, bumle, skrumle, skrumle. Så det her er det bedste, jeg kan levere til jer. Men altså, jeg kan også bare helt lade være, og så bare være pigesur, og så sige mi, og så får I ikke mere. Og så kan du bare blive mig, fordi I bare er sure, dumme og træls, og I er fandme svære at gøre tilfreds, og bla bla bla.
men sådan er jeg jo heller ikke. Fordi jeg kan godt lide det her. Jeg kan godt lide at lave det her. Jeg synes, det er skide skægt at snakke til jer. Og jeg synes, det er pisse fedt at komme af med mange af mine tanker, som jeg går og døjer med hver eneste ene dag. Og det her, det er stedet, jeg får læsset af. Det er faktisk en form for meditation. Terapi-agtig et eller andet for mig, det her. Det er pisse godt. Og det gør faktisk, bortset fra lige den der masse. Altså, jeg skulle aldrig læse den besked klokken i går aftes. Det skulle jeg aldrig. Aldrig have læst den. For jeg lå søvnløs efterfølgende. Da jeg var færdig med at tænke over, hvad jeg kunne gøre ved lyden, ja, så gik jeg videre til nogle andre tanker, og jeg tror, jeg der gik halvanden time, før jeg faldt i søvn. Så jeg er godt træt i dag. Jeg er rigtig godt træt i dag, hvilket irriterer mig. For jeg har ikke lyst til at være træt. Jeg har ikke lyst til at sidde herude og bare gabe hele tiden. Hver gang jeg tænder, og det er hver gang jeg sender kameraet, jeg starter lige ud med at gabe. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg vil smutte over og tanke, og så ses vi senere. Ikke fordi det er dårligt at Mads han skrev, fordi det er pisse godt Mads han skrev. Jeg kan altid godt lide at snakke om lyd, og jeg kan godt lide at prøve at gøre det bedre, men jeg har prøvet at gøre det bedre, jeg kan ikke gøre det bedre. Det næste det er at investere i 4.000 kroners program for at gøre det bedre. Og det føler jeg bare ikke lige. Det føler jeg ikke lige for. Det her, det er gratis underholdning til jer. Det koster ikke en skid. Jeg får ikke en skid ud af det. Så altså, der er grænser for, hvad jeg vil være med til. Ikke også? Slemme folk. Nej, I skal ikke slemme. Det er så fint. Jeg smutter, som sagt. Og Mads, tusind tak for dit sidesindspark, eller din info, eller hvad det nu må være. Kig op af. Ja tak, det var godt. Altså, jeg sidder lige i siden på ham. Ikke helt så godt, men det er stadigvæk ikke 26. Men jeg kørte heller ikke pænt i går, synes jeg ikke. Og så har jeg kørt pænt her til morgen. Og så er spørgsmålet bare, om det overhovedet hjælper på noget som helst overhovedet. Men det er jo værre end ingenting i hvert fald. 1 liter sparer. Altså, den er tæt på 25, ikke? Og vi plejer at tanke omkring 26, ikke? Ja. Klokken den er 13:48, og jeg kører hjemmefra. Jeg har ikke haft en dyt at køre med i dag. Min lille pige, som jeg plejer at køre her kl. 12, hun skulle til noget hesteridning i dag. Og det har skolen så åbenbart ikke formidlet videre til kørselskontoren, må det jo næsten være jo. Og så tænker jeg jo straks, det vidste jeg jo godt, det havde jeg godt forudset et eller andet sted, det ville ske. Så nu igen i dag, så gør jeg noget, som er fra min gode side af. Jeg ser mig selv som et godt menneske, et godt væsen. Når jeg nu alligevel er deroppe, og alligevel skal ud i nærheden af, hvor hun bor, med min første sidste skolepige, så tager jeg lige hende med hjem. Så må man gerne skælde mig ud og sige, at jeg er en slem knægt og alt muligt andet. Det er bare sådan, ja. Jeg kan da ikke lade sådan en bitte pige stå deroppe. Jo, moren hun kunne godt have hentet, og jeg ringede også til moren for at spørge og snakke med hende om, hvordan hun var ledet. Fordi jeg havde godt lidt lugtet lunden, og dengang jeg fik en besked om, at hun skulle hentes, der vidste jeg jo godt allerede, at hun var til ridesport, og så vidste jeg jo godt, når hun er der på min køreliste kl. 12, så er hun ikke på nogens køreliste kl. 3, når hun skal hjem. Så jeg ringer til moren og siger, hvad så, hvordan hun var ledet med din datter i dag? Hvad? Jeg kan se, at hun står her på min køreliste nu her, så det vil sige, at der er ikke nogen køretur til, hun skal hjem der kl. 3. Kommer du selv op og hente hende, eller hvad? Åh, satans også, og det havde hun ellers, og så skældte hun skolen ud og alt muligt andet. Og så siger jeg, nej, men det skal du ikke være bekymret for, så er jeg bare en god sjæl her, ikke? Så jeg gør en god gerning. Jeg er nu på vej over efter min lille 14-tur, min lille lokaltur, som så er blevet væsentligt langere. Så den er på vej over efter nu her. Det går nok. Så jeg har ikke fået, jeg har ikke rigtig fået lavet så meget. Der er enten siddet og set noget YouTube og spist noget mad, og så er det egentlig det. Det bliver en lille kort video i dag, tror jeg. Ej, jeg vælger bare at lave nogle lange clips, når jeg er ude at køre, fordi det er typisk mig og sådan noget. Godt. Jeg smutter over og henter min skolepige, nej, min lille fasttur. Og så ses vi senere, når den er afleveret. Så går jeg stærkt ud fra det skolebørnene. Skolebørnene. Vi ses senere. Jeg er på vej over til Skørping Skole for at hente mine Skørping-børn, mine skolebørn. De der børn, I ved nok, der skal hjem igen også og sådan noget. Jeg har lige kørt lokalturen og smidt den af, og det var sådan set det, der var. Der var ikke mere i den dag i dag. Og så er det skole. Og så er jeg fri, når de her børn er, de tør. Kæft, det bliver godt, man. Skal jeg bare hjem og redigere, og så har jeg faktisk, jeg tænker med det. Altså, med den mængde redigering, der er i dag, så tror jeg faktisk, jeg er rimelig hurtigt færdig. Det kan jeg godt lide. Det skal man også huske at nyde en gang med, at man får lidt tidligere fri.
eller giver sig selv fri, eller hvad filen er nu her. Men det er også rart at blive holdt i gang, altså sådan som ikke ender med at dejse om og lave ingenting, og gå helt i stå og sådan noget. Det er også kedeligt. Det er sgu også kedeligt, du. Det er kraftig helvede, fuck du. Så jeg smutter. Vi ses. Hej på dig. Klokken er 16.00. Jeg har en stjerne på mine tre bjælker. Den hedder 9,2. Jeg var helt nede på 8,5, mand. 8,5. Var jeg ikke længere nede? Nej, 8,5, ja. Den steg lidt til 9,3. Jeg har fået sat alle skolebørnene af, og inklusiv en ekstra en. Og jeg kan jo ikke lade være, fordi jeg er barmhjertig, så derfor så tog jeg sådan en bitte belammer der med hjem der, og så fik jeg lige sat den af det rigtige sted også. Altså helt seriøst. Det er jo ikke andet end få 100 meter fra, hvor jeg samlede mit første sidste skolebarn op af. Okay, måske ikke bare 100, men i hvert fald en kilometer måske. Ikke mere. Det er i hvert fald, det er ikke meget mere. Og jeg tænker, det er der ikke nogen, der dør af. Barn kommer hjem. Der er styr på, så er der ingen, der skal gøre noget. Og så er hendes dag reddet eller et eller andet. Altså pointen var, som hun selv siger, bare jeg kommer hjem. Nå, hun er så dejlig afslappet. Hun er så sød en lille pige. Hende kan man godt lide. Men det er ikke noget, jeg gør normalt eller fast eller noget som helst. Den her en gang, hvor der sådan lige indtil der kommer styr på, hvem der så skal køre ind og sådan noget. Det ved vi jo så heller ikke. Men mor var taknemmelig, og det er jo også en af de ting, jeg synes, der er vigtigt. Det er et eller andet sted også, at vi viser os fra en god side af et godt hjerte og sådan noget. Og forhåbentlig så stander det, eller giver det jo et godt samarbejde mellem os og forældre, ikke? Det er sådan noget, jeg går og håber på. Hun i firespringende. Den minder lidt om den her. Hvad er det her for en? Det er en foxterrier. Nej, en fox. Hvad er den her? Jo, det er en foxterrier. Jeg kan ikke huske det, men det er lige meget. Pointen er, at den har to buffer, og den minder lidt om den. Og der er masser af energi i den. Og den tonser bare rundt derude. Yee, Charles, hvad er det? Det er et eller andet engelsk navn. Nå, det var lige meget. Og måske med det, Dan, du ved det selv, hvad dyr det er, du har, og det er fint nok. Vi andre behøver sikkert, og det er også fint nok, og jeg beklager mig, at jeg ikke kan huske det. Sorry. Jeg er på vej hjem over. Jeg skal hjem og redigere det sidste, og så er jeg færdig for i dag. Hvad skal jeg så have tiden til at gå med? Det ved jeg sgu heller ikke. Flamingo dancing. Det gør det i hvert fald. Det kunne jeg da godt begynde at interessere mig. Flamingo danseri. Eller hvad er det nu her, hvis jeg overhovedet kan finde ud af det? I don't know. Jeg vil bare sige, at tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi du har tid til at bruge din tid på mig. Og tusind tak, fordi du giver se her og kugle ure. Det er så fedt. Og så vil jeg lov at ønske dig knaldhamrende god weekend. Fordi det er jo torsdag. Er lige med fredag for dig. Vi ses næste gang, du tuner ind. Hør på kanal. Om det så er midt i en livestream, eller om det er midt i en video, eller for at se en video, eller for at se noget gammelt fortid, så skal du være hjertens velkommen til det. Du skal være så hjertens velkommen. Ji. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbast. Tak fordi du kiggede ind. Moin. Og hold den flyvende, det var den jeg manglede. Hvorfor kan jeg ikke det? Mit navn er Brian. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Det er bare det er så simpelt skal den holdes, ikke? Den skal ikke mere til mig. For helvede barn. Jeg troede faktisk kun stod oven på dem der. Fuck, hun var høj, mand. Hun var høj, mand. Okay, det er lige en dildo. Men du er nok hjemmesutter. Men det er lige en dildo. Men du er nok hjemmesutter. Men fanden er det, jeg kan finde ud af at parkere mig? Kom til helvede. Basta, yeah. Jeg skulle sgu have været længere inden der. Kom til helvede, så er der, yeah. Basta, yeah, så er der, yeah. Basta, yeah, basta, så er der. Så er der, basta, yeah, så er der, kom til helvede, så er der, bare, så er der, bøj, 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 bøj.